Halløj, velkommen til. I dag der spiller vi noget Fortnite, og jeg klotcher op, fordi jeg nu fjerndør. Og vi havde en masse rigtig mega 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 masser fede games. Det var faktisk lige, det var impro det der. Det er faktisk, det kan blive en banger, tænker jeg. Det, yes. Jeg har simpelthen fået nok det her fine crazy kaninskin, som, ja, det vil. Okay, I guess. Det ligner lidt lidt mærkeligt. Det synes jeg. Men vi spillede lidt sammen med Nufi i dag, og vi spillede ikke så lang tid, men vi havde faktisk nogle ret gode games, nogle af dem. Og jeg klotchede op, som sagt, som jeg prøvede at synge, i et par af dem. Og det, ja, det var faktisk, det var en okay god dag. Jeg har ikke brugt mig så meget i dag. Jeg tænker, det siger måske en del, at det så faktisk er gået okay. Ja, ikke mere snak. Lad os komme i gang. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg skal forestille. En kanin alien AI. Ja. Jo, måske lidt. Altså, han er da vel okay stil, tænker jeg, sådan. Det er lige noget tøj, du vil gå i hvert fald. Ja, det er sådan noget, ja, everyday, det er lige, altså. Nogle bukser der, det er lige mig. Men det er lige noget af det der, hvad hedder det, bukserne på ham der, fra Lazy Town. Den der skurken, er det ikke også noget? Det er måske CD-bukserne. Nej, wait what? Just det. Det ligner sådan den kanin, der er lavet. Jeg håber ikke kommer tæt på den. Jeg kan ikke penge. Det ligner sådan en kanin, der er lavet sådan noget modellervoks eller andet. Altså, ikke sådan en rigtig kanin. Modellere? Ja. Ej, det er det her skin, der ser så dum ud i biler. Jeg er på vej. Kan du komme over til mig? Jeg er på vej. Den har meget liv, mand! Det er 20 HP om den ene tjekker. Den forsvinder nu! Nej. Jeg nåede lige. Nice. Oh fuck. Okay. Yep, super. Den ene har 1 HP, det er så også. Ja, de er cracked begge to. Om den her er en træm at finde mig. De er meget spillet, ham han kun finde mig, han kommer over nu. Han skal lige. Jamen, det var derfor jeg gik mod ham her nu. Ja, det er det. Han er også på mit kort nu. Han har overhovedet ikke tænkt sig at hjælpe hende med. Han er bare først. Og der kan du tage jul. Det er smart, det der. Overhånden. Det er big brain det. Det var lige præcis det, jeg ville tro, at den ville. Ja, det er overhovedet ikke derfor, du peger til at løbe op ad bakken efterfølgende. No. Hold bare videre. Ui, det var lige mellem træerne. Og der er et hold der. Jeg så ikke et hold der. Nå, der var et hold til venstre for dig. Oh fuck. Jamen de er langt, altså de. Ej, der er et hold der. Hvorfor er der tre hold på vej, SUV? What? Så de mig? Det tror jeg ikke. Men de er ved at farme, men. Det må de gerne. Surprise time. Yes. Hallo, motherfucker. Go baby. Jeg kan godt lide at ramme ham 22 det første skud. Ah, derovre. Der er sådan nogle scanner. Det er et andet hold. Og det er ikke med i den. Gønne, det bliver ikke i det her game, du kommer op. Nej, åbenbart ikke. Der er ligesom flere hold hele tiden. Cracket den ene. Knocket. Au. Headshot den 51 HP. Den sidste. Er han helt oppe der, eller? Ja, han er lige oppe. Han ramt. Ja, meget. Jeg ramte ham lige. Ej, jeg havde sådan en scanner. Hvad er det? Knocket den ene. Jeg healer lidt. Jeg har den blå pump der. Der er ikke tag over dig, by the way. For fanden. Det var det, der fuckede mig. Og vi sidder lige her, indtil jeg bliver skæret ned af på et eller andet tidspunkt. Lol, på min har du 10 skud i din. Ja, det er den. Det står armen altid. It's a book. Nå, er det det? Jeg troede, du havde. Jeg troede bare, jeg hackede. Ja, som altid. Den der, den skal lige. Godt. Stop it, okay. Sig bare. Ah.
Det er fordi han smager. Ej, hvis jeg havde sådan en sådan en nu. Jeg skulle næsten have haft ham, inden han, han smidt kom over. Han ramte overhovedet ikke. Nope. Hvad med at smadre min bootskirt, når pis? Det var jeg. Ja, når den er lilla mod en blå, så har jeg ikke noget mod den. En båd er så en, en er så en. Ah, fedt. Det er det, man kalder risky. Det er det, man kalder riskiks. Bare med tre, hvis du har lyst. Jop. Er der ikke noget solen om hvad der? Hvad fanden laver han? Hvad laver han? Han tanker bare solen. Ej, han når ikke endnu. Hvad lader han være? Nej, stadig ikke. Hvad er det ikke tilbage? Hvad fuck? What the fuck? What the fuck? Hvorfor skulle jeg stress early game for, at du skal have sådan to nemme idioter til sidst? Hvad laver han? Det kan, oh være, det kan være, at han lige har taget det der på, hvad hedder det, performance mode. Så er det svært at se, når man er ude i zonen. What the fuck? Hvad laver han? Det er noget værkeligt. Han står bare og tanker. Ja, det forstår jeg ikke nogen af det. Ja, ja. Jeg har ingen idé om, hvad han lavede. Og det er satme stærk spillet, kønner. Men ved selvom du hvad? De to sidste var idioter. Men ja. Inden det var, det også godt spillet. Men det, altså, det er dejligt ved det her game. Jeg så ikke en eneste UFO. Nu er jeg så også død halvdelen af gamet, men... Du så heller ikke nogen UFO'er. Nej, jeg så heller ikke. Død halvdelen af gamet, og alligevel så er du der lige til at take the glory. Ja. Jeg er efter. Der er to mand noget. Nu har han tagget. 1 HP. Nice. Der er lidt epic shield derovre. Han har oprydningshold. Ja. Yeah. Der med kosten. Jihar. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg siger. Det siger man ikke nødvendigvis, hvis man har en kost. Ja, en kost mellem benene, eller en cowboy, det kan det godt være. Vil du have en kost mellem benene? Har du bare lavet sådan en god lavet, så lavet man cowboy. Okay. Det er bare en bil, der kører. Vent. Jamen, det var, der var en i den. Ja. Oh. Fragget den ene. Blå. Den anden død. Så jeg bliver bare ved med at bygge op af. Det er fint. Han prøvede bare, okay, han skulle bare have mig om det. Åh, oh, hold da ja. Op, var det dig? Nej, det var en anden. Derfor har jeg lige bygget et par vægge. 22, stadig blå. Jeg er meget low. Fragget. Vi spiller meget godt lige nu. Ja, jeg er gang i den. Det er bare der, der er navn også. Det er flot. Han skal bare spække den nu. Jo. Hvad fanden siger du til mig, dumme skærm? Puha. Ja, er den dumme skærmen? Den, kan du køre den snakker til mig? Alle mulige mærkelige lyd lige nu. Synes du ikke, det var sjovt, det jeg sagde, var? Jo, det var da mega fun, så ha ha ha, yes. Ha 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 ha. Griner nok. Der var lige en stor armorboks, hvis du ville se, om der var et stort skøn. En til højre. Og den wow, så hacker du, eller hacker ikke, du snyder. Tænker lige, for vi bare rebooter, og så kører videre, måske. Yeah. Der er også en grå tag der, det kan jeg sige. Fucking hell! Oh my god! Jeg hørte bare, jeg så engang du døde. Jeg hørte bare, der var en, der snipede, og så spækkede en anden. Selvfølgelig kommer der en der også. Jeg skulle bare bygge, men man... Jeg tænkte, hvorfor kunne du komme en derfra nu? Hvad er der, Alan Lamer? Den er, ja, okay, fedt. Den er har vildt på taget. Den er stukket af. Jeg er land på taget, så kan du bare høre. Eller hvad fanden det er, den siger, så... Ja, den er løbet, den når jeg ikke. Og skjort. Hvad
på fuld skjold. Bot Alpha. Var der en, der hedder chatten? Ved du hvad? Der kommer ikke nogen, det kan jeg mærke. Kan vi få pokken? Åh nej. Vi er ikke blevet set. De er ikke set os. Vi er faktisk usynlige. Ind i huset! Jamen det hjælper jo ingenting. Huset er jo væk om lidt. Derfor, huset er faktisk væk. Ja, men det er jeres fokus. Jeg har lavet 15.000 IQ her. Jeg hopper ned i sådan en hiding ting. Han er et OB om, ja. Død. Nå! Han død. Bare... okay, fedt. Det var et headshot igen. Det var jo faktisk meget fedt, at jeg lige blev headshotet der. Det er stor fan. Stor... Øj, det er lækkert. Men det er også... Jeg skyder kun på afstand. Jeg tror stadig det samme. Men jeg kan også godt lide ideen. For jeg synes, det er lidt voldsomt, at man bare kunne lande på en lama. Og sådan noget, og så mange mats. Nu skal man faktisk kæmpe lidt for at få det. Det er en feature, jeg godt kan lide. Are you ready? Ja. Run! Oh, run, my gun! All the other lemmas with their pumped up kick. You better run, better run. I better not. Wait, no. Så var der stod quest complete, target eliminated. Men det var så nogen der nakkede vores bounty mens. Er det dig? Ja. 30. Han tager en 9 uge. Ja, jeg skal komme ned. Brug det. Det er også mig. Jeg skyder lige lidt. Han løber indenfor. Hvor er det ikke engang ham, det er en anden. Den anden her. Åh. Oh. Ja. Okay, du kan lige slappe lidt af en gang. Okay. Han er launcher, han der. Okay. Yep. Altså, du kan tage en egen UFO, så kan du også bare smadre alt. Lige ved siden af en UFO. Nej, jeg spiller ikke UFO. Okay. Du er dejlig menneske og venlig mod andre, men det er jeg altså ikke. Der. Og der er du alene. Oh my god, jeg kan ikke komme derovre, jeg fik det. Jeg shotgunnede ham. Du skal ikke lige skyde det her område her. Okay. Der er en god, en fuld pump. Men big pump, men den kommer du ikke til at spille med, du sidder bare endnu for rådning. Jo. Jamen altså, men når man lige kan, altså man kan lige godt udnytte det jo. Boing. Boing. Jeg hygger mig alt for meget over det. Jeg gider i hvert fald ikke, at du skal brugte over match på et eller andet tidspunkt. Nej. Du får ikke af mig så. Jamen jeg har 1500, så det er ikke, hvad jeg mangler. Okay, det bliver bare det med Soberstorm. Bombe! Deroppe. Jeg har ikke noget med en bombe. Jeg begynder at skyde den ene ned. En her. Vi mobber, jeg mobber dem sammen med de andre. 30 hvid. Jeg begynder at skyde den ned. Okay, god det. Nok af mere. Den ene er forsvundet dog fra mig. Nufi, kan du lige... Nufi. Jeg lige først, skal lige skyde ham? Lige først ham der. Ja. Den anden... Okay, den anden styrtede. Åh, oh, det er dig. Fik jeg skudt den anden ned så? Ja, jeg tror jeg. Der er nogle andre, der skyder. Det er dem. Okay. De bygninger, de tanker bare den sten der. Ja, men de tanker ikke dem her. Så kom igen. Og nu er den selvfølgelig mere liv igen. Jeg bare fortsætter med at skyde den. Jeg ser nok, det okay. Ja, nok. Hvad er han ved forhold? Han hopper ud af den. Ah, det er heldigt. Jamen, det er hyggeligt, jeg ved det godt. Hate the game! Not the me. Også lidt mig måske, men også the game. Det er godt, at min lige har fået mere liv igen. Det er heldigt. Det bliver du glad for. Han er bare så glad, det kan jeg mærke. Kan du hjælpe mig her? Jeg er død. Jeg prøver at skyde ned på dig. Nok! Galt safe! Åh, du. Fun games, yes.
Skal du have det, right? Nej. Nej. Ja, det er lige min mobbe, mit mobbe game. Det må simpelthen godt lige have en gang imellem. Jamen, du har et hver dag, mand. Jamen, det må man godt. Man må godt lige have et om dagen. Det er reglen, Nuffe. Nuffe, jeg har ingen mats. Jeg driller roligt. Jeg har sat 1000. jeg havde givet dig nogen, men... Jeg har 1000. Det er ikke... Jeg mangler ikke. Det er en lektie. Jeg har stadig 2 jillier. Åh, chok, jeg fik. Fucking hell. Jeg har stadig 2 jillier, hvis vi... Okay. Kom ind på mig. Crack den sidste crack. Nice. Kaboom. Hvad? Jeg sagde bare kaboom. Cracket en. 115. Det drød jeg så ikke. Okay, fint. Cracked. Jeg kommer op til dig lige med. Skød med gemmernes rampe. På. Jeg lavede lige en quick edit der, kønner! Oj. Så er det hold dernede med den der. Hvor de kommer til at splice, det tror jeg ikke, de gør. Fedt. Oh, de kommer op. Den anden kommer nu. Men kom væk, Twin. Ja, ja, ja. Ham kun den ene 58. De har en slipgun. Lad os også. Okay. Welcome. Jeg kan godt have bare stået og kigget på mig. Jeg ved ikke, om han her skulle dø i zonen, eller hvad han regner, hvad han gik. Altså... Ja. Ellers turde han ikke at skyde på dig, fordi du er bare et genfærd, altså. Det kan det godt være. Han er lidt crazy.